Velkommen til Kirkernes Sociale Arbejde i Vejle, eller bare KSA. Vi er et samarbejde mellem lokale kirker og menigheder, som sammen ønsker at bidrage til et bedre Vejle. Vi vil gerne være med til at finde løsninger for vores by, og det gør vi ved at række en hånd ud til mennesker, der kæmper med udfordringer i livet. Vi vil gerne højne samarbejdet mellem kirkerne og skabe synergi mellem kommune og kirker. Vi vil gerne bringe håb og give støtte der, hvor der er brug for det. Vi vil gerne invitere folk ind i meningsfulde fællesskaber. I Vejles kirker finder man en stor bredde af folk fra de mest udsatte borgere til dem, der har ressourcer nok til at dele ud til andre. Her finder man alle samfundslag sammen under et menneskesyn, der siger, at vi alle er lige værdifulde, lige elskede. Vi har i Kirkernes Sociale Arbejde 45 forskellige tilbud, der alle drives af frivillige. Praktisk hjælp ude i hjemmene, uddeling af overskudsmad hver uge, mange ugentlige fællesskaber for seniorer, og herunder også kvinde- og mandefællesskaber. Legestue for 0-6-årige og deres voksne. Støtte og omsorg i Vejles nattemiljø. Stor årlig familiefestival i Byparken, kaldet Halløj i Parken. Herudover har vi familiefællesskaber, sprogcafé, besøgstjeneste, sovegrupper, julehjælp, pakkursus og meget mere. Projekterne hører hjemme ude i de enkelte kirker, men KSA skaber overblik, blandt andet ved at have en hjemmeside, hvor alle projekterne ligger, men også ved at have mig og Therese ansat som fælleskoordinator, der kan bygge bro mellem projekterne, kirkerne og kommunen og dem, der måtte have behov for hjælp. Det er ikke noget krav, at man skal være interesseret i Jesus for at få hjælp, så alle kan trygt henvende sig, hvis de har brug for noget. Har du spørgsmål eller en god idé til nyt samarbejde, så hiv endelig fat i mig. Vi tror på, at vi sammen kan meget mere, end vi kan hver for sig. Og hvis du vil vide mere om vores 45 tilbud, så hop ind på vores hjemmeside ksa-vejle.dk og læs meget mere. Jeg glæder mig til at høre fra dig.